that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? Og vi er lige blevet færdige, så nu er det lige hjem og få noget at spise, og så skal vi til karneval senere. Så det bliver fedt. Solen er ved at gå ned nu. Jeg sad lige ned den her udsigt her. Vi skal lige ned på en italiensk restaurant, lige at få noget mad. Og så er det bare til karneval. Det bliver fedt, mand. Ja, tak. Vi er lige kommet ind. Man, er du sindssygt, det er stort. Protegendo, defendendo o consumidor. Og jeg er lige blevet færdig med at løbe. Og nu er vi lige på tur i sådan skoven her. Og så er det her om en time, så er det bare mod klubben, og så skal vi ned og have trænet. Det var sgu en hård træning, men nu skal vi bare lige tilbage på hotellet, og så skal vi lige ud og spise. Og så er det egentlig bare tidligt i sengen af, så er vi friske til i morgen tidligt, vi har noget træning med os, så ja, vi ses. Vi fandt lige et perfekt spisested, så nu vil vi lige have fået noget mad. Så, ja tak. Så er min mad lige kommet. Det ser fandme godt ud. Mangler bare lige Jacobs, så sidder vi her lige og får noget god mad, inden vi går op og sover igen. Nå, vi blev sgu lige rykket plads, fordi vi har fyldt så meget med det, vi har bestilt. Så nu sidder vi her i stedet for. Og så nåede vi sgu til desserten også. Så det fandme fint ud. Nå, nu blev det søndag. I morgen er det mandag, så har vi kun lige 2 dage tilbage. Ja, de går faktisk egentlig bare med træning. Så skal vi lige ud og spise og hygge det sidste tid, mens vi er her. Og så, ja, så har vi egentlig haft en pissefed tur. Det har været fedt at være afsted, lære nye mennesker at kende og få trænet så meget og opleve en helt anden kultur. Det er virkelig en anbefaling, at hvis I mangler noget nyt i jeres liv, så prøv at rejse ud og se verden, hvordan andre folk lever, så føler I også taknemmelige. Det vil I helt sikkert føle. I hvert fald et land som Danmark, det er virkelig privilegeret, så ja. Det har været pisse fedt, og jeg glæder mig lige til de sidste par dage her. Jeg glæder mig ikke til at komme hjem, men ja. Så vi ses. Ja, men godmorgen, hvad hedder det? Vi lige nede og gå en tur i parken, og lige få noget morgenmad. Så jamen, 1,5 time, så er det tid til noget træning. Og så skal vi ind til sådan en Venom-butik inde i midtbyen, inde i Sao Paulo. Så det bliver lidt spændende på os. Og så bare en god dag. Det startede med no-gi, og så var det gi, ikke? Jo. Jeg tænker også, at jeg tager begge to. Jeg prøver lige at se med mine arme der, når vi går i gang. Ja, jamen jeg tager i hvert fald begge to. Og så er vi klar nu her. Han er oppe med 4, ham der.
bare videre, og så er med gik nu. Så det er godt. Jeg er lige kommet hjem fra træning nu, jeg 2 timer jiu-jitsu. Så mig og Jacob, vi vil tage ind til ikke hovedstaden, men Sao Paulo Midtby. Og så lige komme i Venom-butikken, og ja, så lige få noget at spise og sådan lidt. Så jeg skal gøre det, let's go, mand. Vi har fundet Venom-butik nu, så jeg tror ikke, jeg får lov til at filme derinde, men nu vil vi lige gå ind og kigge lidt, så lige nyde byen her. Den var så lukket, den der Venom-butik, så nu vil vi lige prøve hen i et andet center. Det er rimelig fint her, faktisk. Står der en, der får der papper på taget, altså. Vi fandt den der kæmpe butik der. Nej, lige præcis. Vi fandt den der kæmpe butik der i stedet for shoppingcenter, så den går vi ind i nu, og så kigger vi på det. Det er kæmpe det. Og nu vælter det bare ned. Oj, vælter bare ned nu. Så fik vi lige vores mad. Jakob, den ser for sindssygt ud, mand. Holy fuck, vi er gået i gang, så nu lige få noget mad. Så fik vi fandme dessert, mand. Ja, tak. Så vi hygger. Godmorgen her på sidste dagen. Jeg er lige gået i gang med at pakke det sidste her. Og så er det egentlig bare på med løbeskoene, og så er det lige ud det her gode vejr, lige ned i parken og løbe en tur. Og lige få trænet lidt, inden vi skal tjekke ud af hotellet og imod lufthavnen. Så det er status lige nu. Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ayy, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine. Top dollar be the bottom line. Bottom feeding dotted line. Turn your heart rate to a dotted line. Yeah, my zodiac probably dollar sign. Got the energy to win it, I'm feeling great. Got a date with destiny, focusing on my fate. I don't give a fuck what you rapping, you been a fake. I'm everything that they ain't, it can't be, it won't be. Wanna see me fall, I can't go, I won't leave. Coming from the block with plain clothes and police. Straight up to the top with bankrolls and rollies. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky. Og nu går turen mod lufthavnen igen, og så har vi lige nogle timer at være der, og så er det perfekt. Så er det bare videre til Heathrow, og så er det hjem til Danmark igen. That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, 12 can't really stop. So I'm still pushing like a mosh pit. Ice dripping, think I'm hot. Så kom vi sgu til lufthavnen. Skal de have vores bagage. Hvor er din taske her? Perfekt. Jeg tager lige den der, jeg tager lige den. Det er ikke nogen rose. Okay, obrigado. Ciao. Så er vi klar. Så er det egentlig bare ind at tjekke ind, og ja, så er vi klar til en 13 timers lang flyvetur. Skal vi til at sidde lidt i min kuffert? Så kom vi sgu af med kufferterne. Så nu er vi bare lige igennem den her. Og så er det hjem. Og vi fik sgu lige noget mad der. Skide godt. Jeg har lige været inde og få massage, og Jakob ligger derinde. Derinde ligger Jakob.
Det var sgu en speciel oplevelse, men det var fedt. Så ja. Så nu sidder jeg lige her og får en kop vand imens. Det var for grineren, men fucking fedt oplevelse. Faktisk, det var ikke så galt igen. 170 kroner måske for 20 minutter. Og det hed Kvik. Det hed det? Kvikmassage, tror jeg. Det var fedt. Det var fedt, jeg prøvede. Jeg er spændt på at se, hvad Jacob han siger til. Han tog en anden en, så det er sjovt nok. Så ja, det var fedt lige at prøve. Og det passede med, at vi kan komme på flyveren nu, så det var helt perfekt med noget massage inden. Se for a descansar, solicitamos que mantenham os cintos de segurança afibrelados por cima da manta para não se Så landede vi i Heathrow Lufthavn, så nu er det bare videre til Danmark. Det må være lidt skryt, det her på den tænde. Det var en lang flyvetur hjem, men langt om længe, så er vi her sgu. Og nu er det bare hjemad, så tak for den gang.